Rom, Paris, Rom. Det lyder umiddelbart som en sindssygt fed og hård tur fra en af verdens største hovedstæder til en anden og tilbage igen. Men der er jeg nødt til at skuffe jer, for det her løb, det var altså ikke de knap 1700 km, den tur vil være. Men omkring 115 km i og omkring klosterheden ved Lemvig. I den her video, der vil jeg nemlig snakke om Rom, Paris, Rom Gravel, og hvordan det gik på en dag, hvor at de vestjyske grusveje havde fået en ordentlig omgang vand før løbet. Da mit vækkeur det ringede klokken lidt over 6 om morgenen, der var det altså ikke lige frem cykeltur, som vejret det indbød til. Det blæste af helvedes til, og regnen den stod ned i stænget. De havde heldigvis lovet fra DMI, at der i løbet af dagen ville være opklaring, så jeg fik smidt noget morgenmad i hovedet og fik pakket min cykel, og så ellers bevægede mig over mod min kammerat Niklas, der også skulle med til Lemvig for at køre cykelløb. På vejen op mod Lemvig, der fortsætter regnen altså med at stå ned i stænger. Og vi kunne godt regne ud, at det tegnede til at blive et løb, der skulle køres på meget, meget våde grusveje. Da vi kommer op til Lemvig, der foregår indskrivning og nummerudlevering smertefrit. Allerede her der skal der lyde en ros til arrangørerne for at vælge et startnummer og chip, der sidder rundt om cyklens sadelpind, i stedet for den her klassiske hjelmchip og et stykke A4-papir på ryggen. Det ser altså lidt bedre ud. Og det er også dejligt, at man slipper for klister på hjelmen, der skal fjernes bagefter, og huller i ens jersey efter de her sikkerhedsnåle. Imens jeg så gjorde mig klar og fik lidt skoovertræk og så videre på, så begyndte solen også at kigge frem, regnen stillede af, og det lovede til at blive faktisk ret fornuftigt vejr i forhold til, hvad det havde været hele natten. Jeg havde glædet mig sindssygt meget til at endelig skulle ud og køre gravelløb igen. Jeg har trænet en del på min gravelcykel hen over sommeren og også her i starten af efteråret, men det jeg har kørt mest i år til motionsløb, det har været på landevejen. Så det skulle blive sjovt at komme ud på gruset igen og komme ind i den her lidt anderledes dynamik, der er i gravelløbene frem for landevejsløbene. Det er altid fedt i stedet for landevejen og så komme ud og få lidt mudder på dækkene. 5, 4, 3, 2, 1, kør. Værsgo, rigtig god tur. Giv den en stor hånd. 116 km, 75% grus. Da vi rammer gruset efter en kilometers penge cirka, så får vi altså også syn for, at det er nok ikke kun dækkene, der får mudder på sig i dag. Grussporene, de var virkelig våde, som man kunne forvente efter nattens voldsomme regnvejr. Og det betød både, at sporene var våde, men også, at der var rigtig mange vandpytter. De våde spor, det gør ikke så meget. Det er jo bare at køre. Men vandpytterne, det er lidt tricky, fordi at det her mudrede vand, det kan godt skjule, at der faktisk er et ret stort hul under den her vandpytte. Så jeg prøvede at være forsigtig i starten med ikke at komme ud i siderne, hvor ret mange af de her vandpytter lå. Det ville være ærgerligt allerede at smadre en fæld eller andet på de første kilometer. De første cirka 20-30 km af ruten, det veksler mellem rigtige champagne-grusstier og små skovstier. Men fælles for dem alle sammen var, at de efter det her kraftige regnvejr var ret hårdt pakket. Det var altså ikke ret teknisk at køre på, og det var nemt at holde en høj fart igennem. Dog, så som sagt, så prøvede jeg at holde mig i front for at have bedre udsyn til alle de her vandpytter og så videre, der lå. Og det betød også, at jeg kom til at ligge i fronten af feltet, måske lidt for meget her i starten, i forhold til hvad jeg gerne ville. Det er ikke det smarteste, når man primært i starten kørte i sådan noget sidemodvind, og egentlig allerhelst skulle ligge bagerst i gruppen. Stille og roligt, som vi kom længere og længere ud mod vestkysten, så blev den her gruppe barberet mindre og mindre. Da vi rammer ude ved Borgbjerg Fyr, der er gruppen nede på
8-10 mand. Og efter gruppen, der sidder der bare en masse små grupper med 2-3 mand i, som kæmper for at komme op og få lukket hullet til fronten. Ude ved kysten, der kører vi et langt stykke med noget landevej. Og her er det lige ved at gå galt. Fordi der var ret kraftig sidevind, og det betyder selvfølgelig, at vi kommer til at køre i en vifte ude på landevejen her. På et tidspunkt så er forreste rytter i gruppen dog ikke helt opmærksom og laver et ordentligt svej ind på vejen. Det betyder, at manden, der sidder nummer 2 i gruppen og sidder lige foran mig, han selvfølgelig er nødt til at sveje tilsvarende meget, for ikke at blive simpelthen kørt ned af den forankørende rytter. Mit hjul, det kommer ind i klemme mellem hans bagstage og hans pedalarm, og hvordan jeg holder mig op på cyklen her, det ved jeg ikke rigtigt. Det var altså lige ved at gå galt. Desværre så er alle ikke lige heldige i gruppen, og 2-3 placeringer længere nede, der er der faktisk en, der må en tur i asfalten på grund af det her store svej, der bliver lavet på vejen. Heldigvis så sker der ikke mere, end at han kommer op på cyklen igen og fortsætter, og der stille og roligt kommer samling på frontgruppen igen, og udover de 8 mand, vi sad i ude ved fyret, så kommer der også 2 ekstra mand op bagfra, så vi nu er 10 mand samlet i en frontgruppe. Det er lidt typisk, at det sted på hele ruten, der er mindst teknisk, der har allermindst grus, det er også der, hvor folk de måske lige slapper lidt af, og så sker den her type styrt desværre. Det er skide uheldigt, men det kan nok aldrig helt undgås. Efter gruppen den blev samlet igen efter styrtet, der er begyndt cykelløbet for alvor. Vi havde på det her tidspunkt kørt 35-40 km eller noget af den stil. Og herefter der begyndte der altså at blive lagt pres på, når vi kørte ind på grusstykkerne. Ja, faktisk så var det ikke kun på grusstykkerne, der blev lagt ekstra pres på, men også i stykkerne imellem, hvor at man godt kunne mærke, at der ikke blev ventet, men farten den blev holdt høj hele tiden. Efter cirka 60 km, der kører vi ind på et stykke bumlet markvej. Og her der bliver der også lagt godt pres i pedalerne fra de forreste. Jeg sidder egentlig med følelsen af, at jeg indtil videre havde haft sindssygt gode ben. Men da jeg skal prøve at gå efter og lukke det her hul, så kan jeg mærke, at jeg får krampe i min venstre læg. Det er altså ærgerligt at sidde efter 60 km, føle man har gode ben, men så svigter ens læg. Der er en eller anden grund går i krampe. Jeg ved ikke hvorfor, det er ikke noget jeg normalvis støjer med, men det var åbenbart sådan som det var i dag. Gruppen den splitter i 2 efter det her markstykke, og oppe foran der sidder der 6 ryttere, som kører væk. Og vi sidder en gruppe på 3 mand nede bagved, som begynder at arbejde sammen. By the way, så skal jeg lige sige undskyld for kvaliteten af de billeder, der er på det her tidspunkt i videoen. Det var ikke altid jeg lige i min lidt presset stadie med kramper i benene huskede at få tørt linsen af på kameraet. Men det giver en ret god idé om, hvad jeg egentlig så ud af mine briller på det her tidspunkt også. Det var ikke ret meget udsyn jeg havde. Det var lidt spændende, men jeg vurderede, at det trods alt var bedre at beholde brillerne på, end at tage dem af og få mudder i øjnene. Det var ret heldigt, at jeg lige præcis kunne klemme mig med i den her tomandsgruppe, fordi havde jeg siddet alene på det her tidspunkt, så tør jeg ikke tænke på, hvordan det var gået resten af løbet. Det havde været ekstremt hårdt at skulle køre hele sidste halvdel af løbet alene. Efter et par kilometer som tremandsgruppe, der er der en af de andre i gruppen, der må give slip. Og vi 2 mand, der er tilbage, fortsætter bare derudad. Jeg ved ikke, om vi stadigvæk havde lidt et håb om, at selvfølgelig kan vi komme op til frontgruppen igen. Men skal vi være ærlige, så kunne vi jo godt se, at den gruppe foran, den forsvandt altså ud i horisonten ret hurtigt. Efter nogle kilometer som en tomandsgruppe, så kan jeg se, at der sidder en mand oppe foran, som har givet slip fra frontgruppen,
som jeg kender ret godt. Det er nemlig min kammerat Niklas, der ikke har kunnet sidde med her i frontgruppen, og altså sidder alene nu. Vi kører jævnt tempo nede bagved, og stille og roligt, så kommer vi op og får kontakt med Niklas, og vi er altså tilbage som en tremandsgruppe igen. Og det var klart mig, der var svageste led i den her gruppe. Resten af ruten her, hvor der mangler omkring 40 km, eller sådan noget i den dur, kæmper jeg med kramper i begge ben. Det spreder sig fra venstre læg til venstre lår, og også i højre lår. Så til sidst, der er der ikke ret meget, der virker på min krop. I hvert fald ikke, der kan drive mig fremad på cyklen. Som sagt, så er jeg også svageste led i gruppen på det her tidspunkt, fordi at de andre ikke kæmper med de her kramper. Hver gang jeg skal træde over 300 til 360 watt, så kommer de. Og der er ikke andet at gøre, end at holde wattene på de her 300 watt. Og så holde dem stadigvæk på 300 watt, når vi kommer hen over bakken og rammer noget lidt mere fladt eller nedkørsel. På den her måde så ligger jeg og kører sådan noget elastikkørsel, hvor at jeg fanger de andre, bliver sat af de andre, fanger de andre, bliver sat af de andre. Og sådan kører vi faktisk helt ind til kilometer 100. Fordi på kilometer 100, der sker der noget, som jeg desværre ikke har fået på video, og det er jeg ret ked af, fordi det havde været et sindssygt klip at have med. Vi kommer ned af en nedkørsel, hvor der er noget ret løst grus. Og jeg ved ikke, hvad der er gået af Niklas på det tidspunkt, men han sender den altså bare ned over den her nedkørsel. Han sender den også så hurtigt, at han simpelthen ikke kan stå fast på cyklen. I stedet for at blive på grusvejen, der er han nødt til at søge helt ud i grøften, for at se, om han kan redde sin cykel fra ikke at skride ud. Men den her grøft, den er ret dyb, så hans forhjul det borer sig ned i grøften, og Niklas laver et hovedspring ud over cyklen, som vælter op i luften bagefter og ud på vejen. Heldigvis så når jeg at hoppe af cyklen, uden at jeg kommer ned og ligge, og der sker hverken noget med mig eller min cykel, men de to andre i gruppen, de er nede og ligge på gruset. Niklas han går i kramper, da han ligger nede på jorden, og makkeren bagved, han har bøjet sin bremseskive, så den går på, og han nu skal træde dobbelt så hårdt for at få den her cykel op i fart. Niklas han har også fået givet sine bagskifter et ordentligt slag, og det betyder faktisk, at han ikke kan skifte gear resten af løbet. Han kører altså mere eller mindre single speed fra kilometer 100 og de sidste 15 km til mål. Vi holder forholdsvis meget sammen på det sidste stykke, hele gruppen. Men da vi kommer hen mod mål, der er Niklas nødt til at give slip. Det sidste stykke, det er helt fladt, og man kan køre ret hurtigt. Og Niklas, han har ikke et gear, der er højt nok til, at han kan sidde med, uden at hans cykel den simpelthen bare spænder ud. Jeg er så plaget af mine kramper, at i spurten om 6. pladsen, jeg gider ikke engang prøve. Jeg kører bare stille og roligt ind over stregen, og ender med at blive nummer 7 på dagen. Det var egentlig lidt dobbelt med, fordi jeg havde regnet med meget mere. Efter 50 km, der sad jeg og tænkte, jeg har virkelig gode ben i dag. Jeg kan sagtens sidde med, og det bliver ikke noget problem at sidde med fronten hjem. Men efter jeg får kramper, der kan jeg jo godt se, at det vil faktisk være dejligt bare at komme i mål. Sådan rimelig meget i fronten. Så nummer 7 er fint, men også lidt ærgerligt. Men på baggrund af hvad der skete, super godt. Så ja, vi ender med at have kørt de her 115 km cirka med 29,5 i snit. Så det tager altså lige under 4 timer, og jeg har kørt med en normalized power på 250 på den her dag. Rom Paris Rom Gravel, det er et sindssygt fedt gravelløb. Ruten, den er fyldt med lækker champagnegrus, og den er heller ikke for teknisk til, at man for alvor bliver udfordret på det, så alle kan altså være med til at få en super fed dag på cyklen. Jeg tror også, at dem, der var blevet hjemme på grund af vejret, de har fortrudt, da de så, at det blev solskin, og faktisk endte med at blive en yderst hæderlig dag på rammen. Som altid, hvis du har set med helt her til slutningen, så tusind tak, fordi at du har set med. Jeg er virkelig glad for, at så mange af jer gider at se de her videoer, jeg laver. Og jeg er også lidt på røven over, hvor mange af jer, der også har valgt at subscribe til kanalen. Jeg håber også, at I vil se med i næste video.
Jeg lover, at der kommer masser af grus-content herhen over det sidste efterår, og også i løbet af vinteren. Så vi ses.